Taster på alle fire. Det ser rigtig godt ud. Ej, Tobias, jeg troede, du skulle ind og Kommer lige. Yes. Hallo, Aline, min ben fryser. Tag til kameraet. Skal jeg tage til kameraet? Gå og være stille. Skal jeg ikke være stille? Hallo, piger. Hvad så, piger? Morgen. Du er mulvarp, mand. Åbn øjnene, du skal stå på ski. Hallo, knægt. Hvad er det nu? Er du frisk til en ny dag? Ja, det er... Ja, det ja. Nå, men der er morgenmad lige lidt, drenge. Jeg ligner filme de andre. Mornings. Morgen, Dogen. Er I fresh? Dejlig morgenbrød. I er allerede kommet i gang? Ja, selvfølgelig. Ja, Du det. er op 7:30, jo. Ja, det gør vi også, men det gør vores børn altså ikke. Nå, okay. Hvad så, drenge? Er I friske? Nej, det er også lige at så det i fjernsyn. Klar til ny dag? Ja. Godt. On the piste. Har I glemt dumheden? Jamen, det har vi, men vi må finde os en ny. For der er en, der skal have den dumme her, det er sikkert. Fordi Frederik har gerne købt ned en pist med bar mave, og spørger, hvad han får folkestilstand, om du får... Du får en dumme hat af det, og lungebetændelse, ja. Og en dum hat. Og en masse flotte hudafskrabninger, hvis du falder. Ja, så skal det. Han er den dummeste. Ja, Mads skal have den. Han har gjort flotte ting. Den er faldet flest gange til. Eller det er min søster, jeg bare nakken. Det er bare lige... Ui! Tobias, du har ikke lagt den i din jakke eller noget? Jeg kan ikke. Det gjorde jeg nemlig. Kan du ikke lukke den, Christoffer? Skal du have hjælp? Var det ikke det, du spillede smart med din hjelm, at du ikke behøver at sætte hud på? Jo, men det er sådan ikke, så jeg gerne vil bruge det. Du skal jo... Det andet, der gør det. Hvor det presser mig. Du skal jo også gøre det med de der dutter yderst. Jeg tror, du har prøvet. Se mig fede. Nej. Det var meget godt. Jeg kan filme mens du kører nedad. Kom, Line. Det er også det svære. Ja. Lille bil. Jeg håber der ikke, Hvad? Jeg håber der ikke. Ja, det var sjovt. Sofie, hun kommer springende ud. Så må hun have en klapsalve. Okay, kør. Hvad lavede du? Hvad laver du? Jamen, det var på grund af, at der var et træ, og så kunne jeg ikke køre den vej, så skulle jeg den anden vej.
Okay, det er ned til et andet sted, ned på Soltorvet. Hvem er det? Står derovre. Det er der, man også kunne komme den vej ned. Jeg bliver røvet. Jeg prøver. Beredt at køre ekstra uge. Nu kommer de og spyde laser. Stik af. I don't play, yeah, alle server. De ved at finde er der ruller op. Halløj. Det er Ejkild. Det er Ejkild og Tager. Så er det hjem.